Hvordan har du fået mit nummer? Okay. Hej mor. Undskyld, jeg så den ikke der. Velkommen til Bivers brevkasse. Jeg har fået et spørgsmål fra Carlo. Carlo spørger: hvorfor er der ilt? Det skal jeg forklare dig, Carlo. Okay. Hvorfor er der ilt, har Carlo spurgt. Det skal jeg forklare. 3 milliarder år siden var der ikke nogen mennesker eller dyr overhovedet, fordi at der var jorden bare et stort øde sted. Men på det store øde sted, så kom der de her svampe frem. Fantastiske svampe. De svampe, de tog alt den dårlige luft og sugede dem ind til sig og brugte dem som mad eller brændstof. Og så af det lavede de ilt. Og de stod så der og pumpede ilt og tog alt det dårlige luft ind i millioner af år. Indtil at der var ilt nok til at levende væsener som mennesker og dyr og planter kunne leve her. Det var alt for aftens Bivers brevkasse.